Nu er vi kommet til Drengagård Engshult ved Bondstad i Ljungby Kommune. Cirka en 6 km fra Ljungby og en 4 km fra den meget store sø Bolmen, der er den tiende største sø i Sverige. En helt ensom og uforstyrret beliggende torp fra 1850'erne engang, bygget i liggende tømmer og på en 4.140 kvadratmeter stor naturgrund, omgivet af de her græsmarker og eng. Og rundt om hele grunden er der de her flotte stengærer, lupiner i massevis og hyggelig blandet løvskov, der giver en helt fantastisk god stemning her på stedet. Vejen hertil er en lukket vej, kan man sige, den ender blindt, og der er et hus længere ned ad vejen, der er en hestegård, der bliver beboet permanent, ser det ud til. Men det er bestemt ikke noget, der generer, og der er ingen trafiklyde, der er ingen andre lyde end naturens egen. Og der er ingen vindmølleplaner her i området, fordi at Bolmen er sådan et attraktivt fritidssted for svenskerne selv, så at det bliver der ikke noget af her. Dejlig havelåge, og som sagt, de hyggelige stengærer. Huset er på ca. 90 kvadratmeter beboelse ifølge tingbogen. Det er lidt, som man regner på første sal. Det er et 3/4 plan, som man kan se på de små vinduer der. Væggene går lidt op, inden de skråner. Så der giver god plads på første sal. Og huset er ca. 50 kvadratmeter i stueplan, som de gamle torp nu typisk set var. Det er enormt fin stand, må man sige. Det er noget nær et perfekt torp. Det hele er gjort i stand i 1990'erne og 2000'erne. Godt betontegltag, pæne tagrender, nymalet, gode dobbeltglasruder og et afløb af nyere dato, så det bliver selvfølgelig undersøgt, men jeg tror ikke, at det behøver at gøres noget ved det, hvilket man jo ellers ofte bliver nødt til i dag. Der er cirka 2,5 km til nærmeste sø, der hedder Lillesø. Den er ikke så lille endda, men selvfølgelig i relation til Bolmen, så er den ikke stor. Så er der vandbrønden med håndpumpe, selvfølgelig indlagt i huset. Der er både køkken og bad. Grunden er alt det åbne, man kan se her. Stengærerne udgør sådan nogenlunde grænsen. Lille blæser der, det er ventilationen fra badeværelset, der kører. Køkkenentré. Man kan se, der mangler en stige på taget. Der skal være en fastmonteret stige på grund af skorstensfejerens arbejdsmiljø. Men det er sådan set også det eneste, man kan sætte en finger på, hvis man skal være petitesserytter. Så er der en bålplads. Der er lavet nogle små hyggelige gange rundt på grunden. Så kommer vi ned til udhusene. Ligger skjult her bagved. Først er der et udhus eller garage, som jeg desværre ikke har nøgle til lige nu. Cirka 12 kvadratmeter. Meget sjovt skilt. Nordhammers prisbelønter. Stålploger, goda og billiger. Ja, det er de sikkert. Ståltag. Og så er der stenhuset, der også er sat i stand. Godt nyere betontegltag. Og en skorsten, så der er pejs herinde. Kan vi lige kigge indenfor. Den der måske er lidt mørkt, men vi må se, om det går. Der er godt sædeplads. Tykke, massive stenmure. Og der er pejsen derinde. Skorstenen er renoveret. Jeg kan ikke komme til at se det. Men der er billeder af det ellers. Men den er muret op over tag og ser fornuftigt ud. Så der er der grus på jorden. Og det er et rigtig godt sted. Man sidder om sommeren og vil hygge sig lidt, og det bliver lidt for mange knot eller myg, som man trækker indenfor om aftenen. Der er som sagt cirka 4 km til Bolmensøen og Bolmstad, hvor der er en af de største småbådshavne og en god badeplads, som der også er fint klip af. 2 meter i loftshøjde cirka i stueplan og lidt mere på første sal, for der har man indrettet op i kip. Ja, man må sige, det bliver ikke ret meget bedre end det her. Det er virkelig drømmen i en nødskal.
Og det er en af de fedeste små torp, jeg har set til dato. Så går vi indenfor og kigger.